Og vi har sagt tak til Ditte Mikkelsen, og de, der har fået følgende karakter: Trave 8,7, skridt 6,5, galop 8,4, ridelighed 8,6 og kapacitet 8. Og det giver en slutkarakter på 8,04. Nu har vi fået selvstrændende tørrestillende stand på banen, en guldmedalje over efter stillinger. Moren er klar, morfar er kammerater, mormors far er præsident, arvet hos Pernille Lauberg Ugaard og ejes af Store Tørrestillende i Smøre. Den er nummer 6 i den anden stilling. Verdensmesterskaberne i færden og vinder af 5-årsfinale i Falsterbro i år. Det var nummer 2 på næste championatet i Herning. Så er det jo også mere erfaring. Ja, det er bare dygtigt, som det vinder her på.
I 5-årsklassen som 6. starten, og det er de 8 bedste, der går videre til direkte til finalen på fredag. Vi siger tak til Andreas Hellstrand på Tørvestedt Stamina og har givet følgende karakterer: trav 9,5, skridt 7, galop 8,6, ridlighed 9 og kapacitet 8,9. Jeg må gerne klappes. Det skal være, at I kopierer ridelighedskarakteren igen. Det var 9 og kapacitet 8,9. Tak for det, og det bliver en total på 8,90 til Andreas Hellstrand og Tørvestedt Stamina. Nu vil vi kan sige velkommen til Casio med